alle sammen. Jeg ved ikke, om I kender til The Box Challenge. Lad mig forklare, hvad det går ud på. Vi har en æske med spørgsmål, som for mig er... Ja, altså, faktisk kender jeg ikke spørgsmålene. Men vi har et minut til at svare på dem. Og altså, vi skal besvare så mange spørgsmål som muligt. Er du klar? Så kører vi. 1, 2, 3! Godt. Hvem betror du dine hemmeligheder til? Min bedste veninde, Clarita. Hvor vil du gerne bo? I Japan eller Sydkorea? Kan du lide at shoppe? Jeg elsker at shoppe. Hvad er det sidste, du gør, inden du falder i søvn? Jeg vasker mit ansigt og... det er det, ja. Hvad er den mest uforglemmelige film, du har set? Uforglemmelige... Det er modigt. Savner du, når du spiser? Nej, hvem gør det? Hvad var din bedste ferie nogensinde? Da jeg var en masse steder i Europa med mine forældre. Hvad er det første, du gør, når du kommer hjem fra en rejse? Tager min pude og krammer og kysser den? Vi besvarede 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Godt, jeg fik 8. Jeg var ret god til at svare. Jeg var slet ikke nervøs. Ret rolig. Jeg håber virkelig, du nåede det. Vi ses. Til Soy Luna på Disney Channel.